Hjælp mig, Absalon. Fri mig fra bålet. Ingen uden Gud kan hjælpe dig. Jo, I kan, hvis I vil. Jeg beder jer jo kun om at gøre det samme for mig, som I gjorde for Annes mor. Hvad mener du? Hende skånede I. Sig nu ikke mere, end du kan stå ved. Jeg siger kun, hvad I ved. I vidste, hun var en heks, men I tav. Du lyver. I tav for Annes skyld. Kom her. Knæl. Jeg beder for mit liv. Du skal ikke bede for dit liv. Du skal bede for din sjæl. Bekend nu sandheden. Hvad skal jeg bekende? At du er en heks. En heks. Jeg ved en, som var, og det var Annes mor, og hende lå I slippe. Sig. Jeg er så pinefuld angst for at dø. Kom så. Ja, jeg gik herind for at høre på sangen. Hvorfor skal de lære den? De skal synge den, når Marte bliver brændt. Nej. Jeg hører hele tiden hendes skrig. Kom, lad os gå.